Vi skriver, at vi har et problem med nazi-islamisme, altså den lille gruppe af islamister, som har samme træk, som nazisterne har. Sådan lød det i går fra de konservatives formand Søren Pape Poulsen i TV-avisen. Islamismen i sin yderliggående form, i sin ideologi, minder meget og har mange fælles træk med nazismen. Altså jøderne skal slås ihjel, men han er imod det vestlige demokrati. Det er vi nødt til at dæmme op for. Det er dog ikke ret lang tid siden, at Søren Pape Poulsen slet ikke vidste, hvad nazi-islamisme er. Det fandt han ud af i februar, foran rullende kamera, i programmet Bag Borgen, der hed fokus på Naser Khaders konservative comeback til dansk politik. Når du siger, altså, når du, jeg skal bare være helt sikker, nu har jeg læst dig, når du siger islamismen, og så du går skridtet videre med, har jeg hørt, du siger jo nazi. Nazi-islamisme, ja. Fordi islamisme er jo en politisk ideologi, ikke? Ja. Og den er faktisk inspireret af 30'ernes fascisme. Ja. Og en del af det, en del af islamisme, en del af dets DNA, det er jødehad. Ja. Og det er det. Derfor jeg kalder det for nazi-islamisme. I dag er stop nazi-islamisme så blevet en del af de konservatives valgslogans. Det er samme træk, som nazismen har, som de yderliggående islamister har. Og se blot rundt om i verden, hvordan de yderliggående islamister opfører sig, Boko Haram osv.